Kan du huske de der piger, der forsvandt en gang i 80'erne? Lisbeth og Lulu. Er det ikke dem? Ingen forsvinder vel sådan helt ud i den blå luft. Det her er ikke nogen true crime-avis. Du holder mig orienteret om hver eneste lille detalje i sagen her. Og hvis ikke? 2 familier har mistet deres børn. Og de har aldrig fået at vide, hvad der egentlig skete med dem. Jeg kan ikke forstå, hvorfor alle bare vil have, at den her sag skal glemmes.